dag har vi så kørt understudyprøver, og jeg gør det fortsat. Det er helt vildt, at vi kan nå at gøre det, inden vi har en premiere. Det er en fantastisk gave til os, og vildt fedt. Jeg glæder mig faktisk allermest til en lille bitte scene på 8 replikker. Sådan næsten i slutningen af første akt, hvor Frollo han kommer ind til kongen, den franske kong Louis. Og den scene, den er så morsom, altså, hvor man bare knækker og griner, man har så meget brug for det. Det tror jeg, det er den, jeg vil glæde mig mest til. Borgerskabet længes efter mere magt! Et af mine yndlingssteder i den her forestilling, det er Made of Stone i anden akt, som altså både Lars og Oliver, de gør det eminent, og den går lige i maven med bagmål stikker. Kalde som sten. Og noget af det, jeg glæder mig allermest til, det er faktisk det nummer, vi lige har øvet, som hedder Judex Credatis og Kyrie Eleison, som er der, hvor vi brænder Esmeralda. Og det er... det er bare så fedt, fordi det er så intenst, og det er noget vildt fantastisk musik at søge. Jeg tror, jeg glæder mig mest til at vise dem hele forestillingen. Det er måske lidt en cop-out, som det hedder. Men der er så meget godt i den her forestilling. Der er så meget musik, som er så flot og så kompleks og så rørende i sin helhed, sin volume, sin størrelse, sin enkelhed også nogle steder. Vildt privilegier at få lov til at lave den her forestilling igen. Som man ikke havde regnet med, at der ville opstå nu, men nu har vi muligheden, og det er fantastisk.